præsenteres af Oddset. God aften og velkommen til HappyBetting.dk. En sand festaften, kan vi sige. Det er DJ Smørgarn herovre, vi har fået med i studiet. Og det er måske bedre kendt som Nikolaj Baldorf. Og det her, det er en klassisk 5 ud af 5 skål, yeah, som man siger, fordi i sidste weekend... Skål skal lige smage, ikke? Mm. Den glider sgu ned. Den er dejlig. I sidste weekend, hvis du fulgte med her på HappyBetting.dk, og i stedet på vores webafdeling, der er det jo Nikolaj Baldorf, der slår sin folder primært. Der ramte du simpelthen 5 bets lige i røven. 3 NFL, 2 Premier League. Sådan der. Og for at boppe nyderligere, så havde du altså også 2 bets inde i dagens spilletråd. De sad så også i skabet. Så i virkeligheden så er det en 7 ud af 7. Og den skal vi så se, om vi kan følge lidt op på i dag. Og kæft, den smager godt. Det bliver en lang aften her. Vi skal til NFL. Det skal vi i hvert fald. Det skal vi. New York Jets tager hjem imod Buffalo Bills. Og Jets, de vinder med mindst 3 point. Ja, altså det jeg elsker, hvis nogen her spiller, når det er, man forventer, at det bliver en tæt kamp. Jamen så tager man også det handicap, når det er inden for de der 3 point. Fordi mange kampe bliver ofte afgjort ud for de 3 point. Fordi det er klart, at 4 går giver 3 point. Går den i overtime, jamen så har du de 3 point stort set sikkert. Ja. Bevares, hvis der kommer en safety, der giver 2 point. Men det sker så sjældent, så derfor så gider jeg ikke rigtig at gøre det. Men jeg tager de 2,5 point. Nå. Hvad man kan sige om New York Jets, det er, at de 5-3. De har været ustabile i store dele af sæsonen, men har stadig et hold, så det gør det rimelig fornuftigt. Buffalo Bills, det samme. De er bare lidt mere ustabile i min bog i forhold til New York Jets, de 4-4. Der hvor de skiller sig, kan man sige, det er, at Jets, de slog Jaguars, der gjorde Bills ikke. De tabte i London i den kamp. Det var en kamp, hvor man kan sige, Bills viste, hvilket bundniveau de har. Det synes jeg bare er ekstremt lavt i forhold til New York Jets, som også er lavt, men Bills er i hvert fald lavere i det her spot. Ja. Jets, de har selvfølgelig et godt forsvar. Det har de altid haft mange år. Buffalo Bills har også et godt forsvar. Men her synes jeg, at de offensive profiler hos Jets, synes jeg er bedre. En ting, man skal lægge mærke til i den her kamp, som jeg tror, bookmaker, de glemmer det, det er Nick Mangold, som er deres center på den offensive linje. Han er altså med i den her kamp for New York Jets. Okay. Og det kommer til at, tror jeg, kommer til at hjælpe rigtig meget på deres løbeangreb, som har været rimelig skuffende de seneste par uger. Og det vil give plads til Ryan Fitzpatrick til at kunne kaste bolden lidt mere effektivt. Selvom han har været effektiv i forvejen, kommer til at være endnu mere effektiv. Hvordan der er sæsonen været, Jets? Jamen altså 5-3, og... Det er jo mere end godkendt, ikke? Det er mere end godkendt for dem, og jeg siger, at der er ikke mange af dem, der regner med, at de vil have 5-3 efter 8 runder. Deres 8 spændende kampe, så der er ingen tvivl om, at der er en god optimisme i New York. Og jeg synes også, at det er berettet. Altså de har de gode våben med på det ene og på den anden side af bolden, og... Alle ved, at Darrell Revis, bedste cornerback i ligaen, en af de bedste i hvert fald, kommer til at stå over for den bedste offensive våben hos Buffalo. Læs Kempers analyse, som jeg forresten er helt 100% ind på hjemmesiden. Ja. Og hvis han bliver lukket ned, så har de altså ikke meget andet end deres løbeangreb. Mm. Og det kommer Jets til at være 100% op på at få lukket ned for. Ja, fordi du har jo fået en kollega på Heavy Betting, Mads Kempers, som også er rigtig, rigtig skarp i NFL, og han er også ude med noget snas derinde. Jamen, skal vi så bare wrap it up og sige, at New York Jets, de vinder med mindst 3 point. Og den kan du altså få hos NordicBet til os 1,96. Og hvor langt er den spillebar til? Jamen, altså, det har været et sindssygt marked i dag. Det flyver op og ned det her odds. Okay. Tippet går ned i 85, ikke? Altså, der synes jeg, at markedet var for lavt. Altså, Jets åbnede som store favoritter, og så gået Buffalo's vej. Men jeg vil sige, hvis du kan få den her til 1,88, så synes jeg, at den er rigtig fin. Så er den fin. Så siger vi tak til Schindlers List Jam derovre, som i dagens anledning har bobbet garnet voldsomt op. Skål, lad os håbe på, at det bliver en 6 ud af 6'er. Okay. Husk det, det er en maraton, det er ikke en sprinter, det er, undskyld, men det er rent faktisk den første, så det var rent og skær. Klassisk monolog. God weekend, held og lykke med spillet derude. Vi ses inden længe. Programmet præsenteres af Oddset.